Ja, så er vi kommet til byggerimesse 2016 her i Fredericia. Unidrain er med for anden gang. En rigtig god lejlighed for os til at møde Muren, som er en rigtig vigtig spiller for vores produkt og i hele installationen af Unidrain. Vi har en række nyheder med i år, og vi har vores egen Mure med på standen, Kalle, som præsenterer for Muren, hvordan han installerer vores produkt og fortæller dem lidt om, at vores produkt rent faktisk kan være med til at gøre deres forretning en lille smule bedre. Vi har indtil videre haft rigtig mange besøgende her på standen, og haft rigtig stor interesse og rigtig mange gode spørgsmål fra Muren. Så vi håber, at der kommer lige så mange besøg de næste par dage, og vi ser rigtig meget frem til de næste par dage her på messen. Så du er velkommen, hvis ikke du endnu har været forbi.